Gang frem, ikke? Hvad med? Er I klar? Hvad med? Hvad med? Ja, bagud. Ja, ja. Jeg står bag til. Hvad med? Hvor er I stået i skuddelingen, jo? Ej, er du gældig? Særlig kvart, ja, mand! Det er den gamle kamp, det er min første. Jeg skal ned på knæet.